skal knippe dig lige i numsen. Hahaha, hvor jeg bare led ved alle mennesker i hele verden. Hvor er du bare led. Jo, det er jeg. Det har du helt ret i. Jeg er bare så led, at det er helt vildt. Jeg er så led. Og det her afsnit hedder Ledelyden. Hvor er du bare led. Lad være med at sige led. Hvor må jeg gerne være led? Ja, det må du gerne. Hvorfor er jeg led? Hvorfor er jeg led? Hvorfor er jeg led? Hvorfor er jeg led? Nej, det er kun dig, der må være led. Det er kun min mand, der må være led. Han er så led i sengen. Nej, jeg tabte ringpligter. Nej, den røg ned mod pendlen. Brug den her nye smørkniv. Den er for langt. Skrig! Bare rolig. Skrig! Hej mor, hej far. Vi mimer uden at åbne munden. Hey, vi gider ikke tale med om Hør de, hvad jeg sagde? Nå ja, du har jo en guitar. Vi ses senere. Jeg ved, hvad vi skal lave i dag. Hey, hvor er I? Dubi-dubi-dua, Lort, fejl, lort, access granted. Agent Perry. Vi har fundet Doofenshmirtz skjulte sted, men vi vil ikke fortælle til dig, hvor det er, så du skal bare gå din vej. Kapysh! Hvad er det? Er det Doofenshmirtz hoved på vejret? Nej, hvad skal vi dog gøre? Fejl, Det her kommer aldrig til at gå godt. Accident. Shubidubidu, shubidubidu. Sang jeg ikke lige forkert? Løb op trappen, løb op trappen. fejl, uheld, accident. Da-da-dam. Da-da-dam. Det giver uheld, men må altså ikke løbe på trapperne. Vi er dumme. Ja, vi er rigtig dumme. Vi er så dumme, det er helt vildt. Børn må ikke være til den her koncert, men de kommer alligevel. Ba-ba-ba-da-di-o. Ba-ba-di-o. Vi er bare så gode, vi er lukket inde, vi kommer aldrig ud. Medmindre vi kan gå igennem Vi danser hele natten lang til denne samme sang. Han er bare mega tyk. Vi kaster den der til ham. Hey, jeg har da glemt. Skal vi ikke gøre os usynlige? Eller skal vi gå igennem de der mega mure? Jeg spurgte Jeremy, om vi ikke skulle knippe i sengen i morgen. Og ved du, hvad han sagde? Ja! Hey, hørte I lige det? Hvorfor er alle bare mimer i den her familie? Jeg hader det. Fuck dig, mor. Hey, Candice. Må jeg gerne bolle med Jeremy? Nej, jeg må lade være gerne med bolle med at mime Jeremy? ind i hovedet. Nej. Det går så dårligt, når jeg mimer i telefonen. Der er ingen, der kan høre, hvad jeg siger. Hey, kan du høre, hvad jeg siger, mor? Mor, kan du høre, hvad jeg siger? Mor, kan du... Hvad? Hey, jeg har lavet en netdyret Perry-dukke ud af inatorstøv. Og så vil jeg skyde dig ned med min Doofenshmirtz. Den hedder Saxe Selskab. Og det har aldrig gået godt, har det? Jeg hader den her film.